I sidste afsnit ankom vi til Barsebäck Havn. Vejrudsigten så ikke for lovende ud, så nu skulle vi tænke os om. Den planlagte tur måtte omplanlægges. Det hele handler om at komme afsted. Eventyret venter jo lige på den anden side af havnemolen. Den her efterårsferie ligger vi i et lavtryk. Og lavtrykkene, de er jo som regel lidt ustabile og har en tendens til, især her om efteråret, at have en del vind med. Og vi kan se, at så det står og kører hele tiden. Så er der lidt, hvor der ikke er så meget vind, og så kommer der en masse vind. I går var der jo ingen vind, og i dag er der en lille smule vind, og i morgen kommer der rigtig meget vind. Og overmorgen kommer der endnu mere vind, og så fortsætter det sådan, ikke? Så vi skal nu til at overveje, hvad skal vi egentlig gøre? Hvor skal vi være blæst inde henne? Fordi det ser ud til, på et tidspunkt, så kommer der en ordentlig blæser ind over. I går aftes var meldingen, at der ville være stabil omkring 19 meter i sekundet fra vest. Her fra morgenen af, så lå de, jeg tror det var 10 meter i sekundet fra vest af, på det samme tidspunkt. Og derfor vejrudsigterne, så det skifter hele tiden. Så man skal jo sådan ligesom holde øje med det løbende, når man skal ud og sejle, fordi det er træls at blive fanget et sted, hvor du ikke kan komme fra. Og derfor har vi ligesom besluttet, at vi tager ikke til Råå, som vi egentlig havde planlagt. Vi kommer faktisk ikke rigtig ret mange steder hen. Vi sejler nu til Malmø, til Dokken, hvor vi ved, at vi er puttet helt ind mellem en masse højhuse. Det kan godt blæse derinde, men det bliver aldrig slemt. Og der er vi i hvert fald fuldstændig sikret. Derudover så er vi også noget tættere på hjemhavn, når den her efterårsferie, den skal til at, altså hvor vi skal begynde at sejle hjem. Ikke? Dennis han står derude og er kaptajn, imens vi sejler for kryds. Når man sejler for kryds, så krænger båden jo selvfølgelig en del. Og i dag der blev det med en ny oplevelse, fordi vores fantastiske kat Rose, hun skulle selvfølgelig på det lille hus, og det krænger jo også. Imens hun sad og lavede stort, der blev jeg jo nødt til at holde hendes toilet sådan mere i vatter, så hun havde mulighed for både at skrave grus fra og til på en toilettur. I går fik vi også overfyldt vandtanken en smule, så jeg har også fået fjernet noget vand fra nede om læ. Så der sker lidt, når man sejler. Vi har nu krydset det korte stykke fra Barsebäck og så ned til Malmø. En tur på cirka 9 sømil. Men altså i og med at du krydser, det tager lidt længere tid. Så har vi haft modstrøm. Så tager det også lidt længere tid. Nu er vi kommet i læ inde af Malmø. Eller inde i nærheden af Malmø. Så nu kan man sige, at vi driver stille og roligt det sidste stykke. Det gør heller ikke så meget, fordi når man sejler ind i Malmø, i hvert fald hvis man sejler ind i Dokken havn, så skal man jo ind igennem, hovedløbet ind til det store industrihavn. Og lige nu, der er de to findsælere, de er lige ved at bytte plads. Så vi lader lige den komme i havn, inden vi tager ind.
I dag, i hvert fald for mig, har det jo galt om at nyde det. Nyde det her natur. Fordi de næste par dage ser det ud til, at det bliver lidt trælsvejr, hvor vi bliver lukket lidt mere. Så det kommer til nok til at være lidt mere om læge, ikke? Nu nyder jeg lige det her naturoplevelse, der er herude. Stilheden og freden. Får noget vind i kinderne. Så nyder vi Malmø. Og så ser vi, hvornår vi sejler hjem af igen. Malmø har jo meget at byde på. Og det er faktisk efterhånden ved at være en del år siden, vi har været her. Hovedsageligt på grund af coronaen. Vi sejler jo ind til Dokken Havn. Dokken Marina. Og det gør vi, fordi at de lover det her vind, der kommer. Og der er vi puttet helt ind. Så der kan det blæse lige så tosset det vel. Der skal nok blive fint derinde, uanset hvad. At være blæst inde her i Malmø i Dokken Havn er ikke det værste. Vi ligger fuldkommen i læ, selvom det blæser rigtig, rigtig meget udenfor. Og det er fedt. Derudover har Malmø jo en masse at byde på. Og det tager vi ud og prøver at se noget af nu. Der er 15 grader i dag. Så vi kan bestemt ikke klage over det. Altså, det er simpelthen så lækkert. Så det med at nyde det. Vi har haft sommerferie, hvor der har været koldere. Så ja, det er lækkert. Det er perfekt. Og hvor cykler et par sejlere hen? De cykler naturligvis hen til en havn for at kigge på vejret. Og lige i udkanten af Malmø ligger Lindhamn. Det er altid sådan lidt småtrist vejr her i Malmø i dag. Det regner, da vi står op, og det regner endnu, og så bliver man jo nødvendigvis sådan meget bundet af at være nede om læ. Og det er sådan set også hyggeligt nok. Vi hygger os meget godt. Vi lytter til lidt radio, lidt til nogle podcast, og vi ser lidt Netflix og sådan noget. Ikke? Men indimellem så har jeg virkelig behov for at komme lidt ud og gå en lille tur, også selvom det regner. Og det er jo varmt nok vejr. Og vind er der ikke så meget af lige i øjeblikket. Det kommer her om et par timer, så giver man det til at give masser af gas med vind, og så forsvinder regn. Men jeg tror, i hvert fald for mig, at det er vigtigt at også at komme ud, gå en lille tur, også selvom det regner. I bund og rundt et forholdsvis hyggeligt efterårsvejr. Ikke så meget salat vi får lavet den her efterårsferie, men det er vel okay. Vi er afsted. Stadigvæk. Vi har sejlet lidt. Det blev ikke til de der helt vilde ture, som jeg havde håbet på, men sådan er det jo også om efteråret. Man er jo lidt afhængig af, at vejret også er nogenlunde. Og i dag, der lover de altså cooling. Det gider vi ikke sejle. Så måske handler den her efterårsferie mere om at være sammen som familie og komme helt ned i gear. Og det er vi måske ikke altid lige gode til.
da vi ofte, når vi er ude at sejle, jamen så ræser vi frem og tilbage fra den ene oplevelse til den anden, fordi vi vil ligesom nå vi vil ligesom nå at få hele området suget ind. Og her har vi jo været før, så vi kender det jo Malmø ret godt. Derudover, da vi var i Barsebæk, der var jo heller ikke ret meget at se, så det bliver måske det der med at komme ned i tempo. Og det er måske slet ikke så usundt. Så er vi på vej syd, på vej mod Øresundsbroen herude fra Malmø, og det blæser, det ved jeg ikke, 8-10 meter i sekundet, vil jeg tro. Lidt noget mere end de havde lovet, men det kan man jo aldrig rigtig finde ud af her i efteråret. Vi ville have sat reb 2 i, men blokken nede omkring masten, den der gik i stykker, eller sprang. Så det skal jeg lige finde ud af, når vi kommer i havn. Lige nu skal man i hvert fald ikke rende rundt ude på fordækket. Det er lidt trælsvært derude. Så vi har bare hejst, eller sat fukken. Tøffer stille og roligt nedad med 6 knob. Og så ser vi, hvor langt vi kommer ned. Så på et eller andet tidspunkt, så må vi jo have fukken ind, og så motoren på. Fordi kryds bare med en fug, det er træls. Men vi kommer fremad indtil videre, det er meget fedt. Det her det er et af de lange stykker. Og så kommer vi jo heldigvis mere i læ af bølgerne, jo længere vi kommer sydpå, ikke? Så kommer vi i læ af Saltholm, og så bagefter Amager. Så det skal nok gå. Køge Bugt skal nok blive sjov i dag. Og med solen, der går ned her i efteråret, så er det her nok årets sidste video. Vi lover, at vi er tilbage igen den første søndag i januar 2023 med nye afsnit. Så vi ses på vandet til næste sommer for os, eller bare til sommer for jer. Vi ses derude på vandet i hvert fald.